Så er vi på vej til Prag. Snart er vi i Berlin. Det siger hun mange gange de næste 2 uger. Ej, så kan Jan ikke putte os. Ej, det går altså ikke. Jeg kan ikke leve uden min puttebøj. Uden min lille skat. En uge. Jeg vil ikke have, at du sove i seng med andre. Ja, du har sådan til at du skal fast. Ja, når man kører med det er en video. Eller Elle. Det var jo smagen. Jeg slugte. Yes. Her. Nej, ikke nu. Nej. Musik og sådan noget. Der er nogen, der gerne vil have noget spise. Hvad gør du så? Det er den allerbedste. Du er voldsom. Hvad så, Liva? Jeg er dårlig til at smage. Nej. Må du ikke hente det? Det der kamera, det er min værste fjende. Vil I video? Jeg kan bare have musik. Jeg har en hel Nå, jeg er med. Det er video. Jamen hvad? Ja. Det er stadigvæk video. Der er ingen blitz på. Nej, der er lys nok nu. Så er vi ankommet. Jeg har bare nummer 3, det står på den sæd der. Hvor langt skal man finde ned? Jeg tror, det er ja. Nej, vi er der. Okay, fuck det godt. Okay, nej. Så er vi nede og gå den første dag her i Prag, tirsdag før påske. Der er pivhamrende koldt. Der er ikke mere end 6-7 grader. De har lige været på Starbucks. Er det rigtig kaffe, Jan? Det er rigtig kaffe, eller hvad?
Jeg hader de bøger, jeg får. Me bello senti. Så er vi nået frem til det, vi tror er den hal, vi skal spille træningskamp i. Men lige nu er der godt nok noget volleyball, men jeg vil prøve lige at finde ud af, om det er her. Vi skal den vej. – 87 meter under jorden, er det ikke rigtigt? Det er så her på det her hotel, vi bor. Ved en af de store indfaldsveje til Prag. Det er så her, hvor vi går ind. Det er en lidt sjov indgang til et hotel. Så skal vi op her. Så er receptionen herude. Jeg sidder igen. Så bor vi her i nummer 1. Lisbeth og Jeanette bor herinde. Hvad så? Ikke noget. Her. Så er der The Pink Ladies, som de kalder sig selv. De bor herinde i nummer 3. De har sådan en firsengsværelse. Man skal jo se godt ud. Ligesom udenfor for at komme ind på det næste værelse. Og det er værelse nummer 4. Hej. Og hvem er det, der bor her? Det er mig. Jamen, hvad er det nu, I kalder jer? Ørken? Det er ørken. Her er Jose, hun har det ikke så godt. Hun skal nok få det godt igen. Og så Elle. Ej, det er da ikke sjovt. Og så Kira. Kira vil ikke filmes. Hun har det ikke så godt. Regnskovsgruppen, de bor i nummer 104. Det heroppe. De er delt op sådan, så de bor 4
på hver værelse. Her. Hej. Altså, det er først her, vi skal være. Hvad laver du? Hvem bor her? Hvem bor her? Line. Her der bor Line, Marie, Maja. Ej, der var helt Nej, det siger I ikke. Nej, det ligner jo et bumpet. I morgen har vi ryddet op. Polly, kan du komme op i morgen, så lover vi, vi har ryddet op i morgen. Kan du komme tilbage i morgen? Ja. Du skal ikke lige finde det lille jakke. Jamen, jeg kommer på et andet tidspunkt, når I har ryddet op, så. Ja, jeg vil så nogensinde bliver det. Sidste dag. Ja, det tror jeg.